Velkommen til en ny video. I dag har jeg tænkt, fordi at hopper på trampolin har fået 10 likes, men denne her, den skal kun have 7 likes, så kommer der en hopper på trampolin 4. Men det her, det er hopper på trampolin 3, og jeg synes egentlig bare, at vi skal gå i gang. Det var den video for i dag. Okay, undskyld, den blev lidt kort, men det er rigtig hårdt. Jeg har ikke lige fået varmet op og sådan noget. Men hvis den her video, den rammer 7 likes, så kommer der en hopper på trampolin 4. Og vi ses.